Hej, jeg hedder Mette. Jeg er HIV-positiv. Jeg blev smittet af min tidligere kæreste som 18-årig, som viste sig at have HIV. Jeg tog til lægen for at blive testet, selvom jeg ikke regnede med at være smittet. Da jeg fandt ud af, at jeg var HIV-smittet, blev jeg meget bange og frustreret. Jeg tænkte, at jeg snart skulle dø, og jeg aldrig ville kunne få børn. Jeg fortalte det med det samme til mine brødre, men der gik 4 måneder, før jeg fortalte det til mine forældre, for jeg skammede mig meget over det. Der gik endnu længere tid, før jeg fortalte det til mine venner. Men i dag er der mange mennesker i mit liv, der ved, at jeg har sygdommen. Men hvis jeg for eksempel starter på en ny skole, så siger jeg det ikke med det samme. For jeg ved, at der er mange mennesker, der har fordomme over for mennesker med HIV. Jeg vil meget gerne selv fortælle folk, at jeg er HIV-smittet. Jeg synes ikke, at de skal høre det fra en anden, som for eksempel det skete med min nuværende kæreste. Jeg synes, det var en meget forfærdelig måde, han fik det at vide på, og det var før jeg selv var klar til det. Heldigvis tog han det utrolig pænt, hvilket jeg er rigtig glad for. Jeg er ikke sikker på, at jeg ville ture at få en kæreste igen, hvis han var flippet ud. Der gik over 5 år, før jeg turde møde andre HIV-smittede. Jeg ved ikke, hvorfor det skræmte mig så meget, for da jeg først havde mødt dem, var det så befriende. Så ved at være HIV-smittet er, at man ikke kan være åben omkring det. Jeg ville ønske, at jeg bare kunne fortælle alle om det, i stedet for at holde det inde i mig selv. Det er så hårdt. Hej, jeg hedder Rikke. Jeg er Mettes bedste veninde. Da jeg fik at vide, at Mette var HIV-positiv, blev jeg meget chokeret. Til at starte med vidste jeg ikke ret meget om sygdommen, og jeg var bange for at være sammen med hende, men samtidig var jeg bange for at miste hende. Mette forklarede mig en masse om sygdommen, og jeg fandt ud af, at det overhovedet ikke var farligt at være sammen med hende. Heldigvis for Mette bor hun i Danmark, og der kan hun få en masse medicin, så hun kan leve i mange, mange år. Hvis hun havde boet i f.eks. Afrika, ville hendes fremtid se meget sort ud. Jeg har lagt mærke til, at efter Mette har fået konstateret HIV, er der mange af vores venner, som undgår hende og slet ikke vil have noget med hende at gøre. Det har vist Mette, hvem der virkelig er hendes venner, og hvem man kan stole på. Jeg er bare glad for, at Mette kan få et forholdsvis normalt liv uden de store problemer med hendes sygdom. Heldigvis er der nogle mennesker i hendes hverdag, som støtter hende 100%, så hun vil aldrig være alene om det.